En orkan er oftest en tropisk orkan, som starter ved de varme have, som Jonas også vil forklare lidt om. Før man kan kalde det en orkan, skal gennemsnitshastigheden på vindene inden i orkanen være over 120 km i timen. Området af storm kan være over 2000 km bredt. Og den tropiske orkans center, altså det herinde, kan bevæge sig hen over jordens overflade med hastigheder op til 50 km i timen. Det vil altså sige, at selve hele orkanen kan bevæge sig i en bestemt retning med helt op til 50 km i timen. Det gør det, hvilket vil sige, at det også gør det svært at ligesom flygte fra sådan en orkan, mindre man er i sådan en her lille bil her. Nu vil jeg prøve at forklare jer, hvordan en orkan den opstår. Men før at man kan forstå det helt præcist, er det vigtigt, at man ved noget omkring højtryk og lavtryk. Så det vil jeg prøve at forklare jer noget om nu. Det, der styrer vindene på jorden, er trykforskellene. Der findes to forskellige former for tryk, nemlig lavtryk og højtryk. Lavtrykket er, når det atmosfæriske tryk er lavere end det gennemsnitlige tryk, og højtrykket er, når det er højere. Det gennemsnitlige tryk ligger på omkring 1013 hektopascal, svarende til et atmosfærisk tryk. Så hvis det er højere eller lavere end dette, så er det enten højtryk eller lavtryk. Ja, og nu vil jeg prøve at forklare højtryk og lavtryk på en anden måde. Her har vi en kasse. Og inde i den kasse er der fyldt med luftmolekyler. Her er der relativt langt mellem luftmolekylerne, så her vil vi altså have et lavtryk. Hvis vi så forestiller os, at vi sætter en mur ned her, så alle luftmolekylerne bliver presset ned. I det nederste rum, så vil luftmolekylerne lige pludselig ligge langt tættere. Der er altså det samme antal luftmolekyler, men de ligger bare på mindre plads. Det gør altså, at der opstår et højtryk. Som jeg sagde tidligere, så er det trykforskellene, der styrer vindene på jorden. Nu vil jeg komme med et eksempel på, hvordan det fx kunne være. Som I måske ved, så stiger varm luft til værs, og kold luft det synker ned. Så op ved Nordpolen, så da der er rigtig koldt, så vil luftmolekylerne synke langt ned mod jordoverfladen, og derfor vil der komme et højtryk. Luftmolekylerne ligger tæt mod jorden. Og jeg skriver altså H for højtryk og L for lavtryk. Derimod nede ved ækvator er der rigtig varmt, og der er en utrolig stor fordampning, så luftmolekylerne stiger opad. Derfor kommer der et lavtryk ved jordoverfladen. Lavtrykket fortsætter altså hele vejen over her ved ækvator, og højtrykket er heroppe. Så jeg kunne lige så godt tegne nogle piller her. Det mor natur altid vil prøve at gøre, er at justere trykket på jorden, så det er ens på hele jorden. Det vil altså sige, at et højtryk vil søge mod et lavtryk. Og det er altså det, der skaber vindene. Så hvis I forestiller jer, at højtrykket det søger mod lavtrykket, så har jeg lige nogle pile her. Så søger det ned mod, og så kommer der en lille ændring i trykket.
Men det er altså det, der forårsager vindene. Der findes 2 forskellige former for højtryk og lavtryk. Nemlig det termiske og det dynamiske. Det jeg lige har fortalt jer om her og nu, det er det termiske højtryk og lavtryk, da det er forårsaget af varmen. Altså det med, at luftmolekylerne stiger op her og falder ned mod jorden heroppe. Så er der også det dynamiske, og det vil jeg ikke tale så meget om i dag, da det oftest er det termiske højtryk og lavtryk, der forårsager orkanerne, og da vi har orkanerne i vores emne, så vil jeg ikke tale så meget om det dynamiske højtryk og lavtryk. Vinden kan ikke bevæge sig direkte fra et højtryk til lavtryk. Den kan altså ikke bare gøre sådan her, og så er alt godt. Det kan man ikke. Grunden til det ikke kan lade sig gøre, det er på grund af Coriolis-effekten. Den vil jeg forklare lige om 2 sekunder. Men først vil jeg lige fortælle, hvordan vinden så bevæger sig. Det der sker, det er, at vinden så gør sådan her. Der kommer altså en afbøjning på. Og det er simpelthen på grund af den her Coriolis-effekt. Og den er faktisk styret af jordens rotation. Det vil jeg lige prøve at forklare lige om 2 sekunder. Så vinden bevæger sig altså ind sådan der i stedet for. Som I måske ved, så drejer jorden rundt om sig selv. Og det er faktisk Coriolis-effekten eller Coriolis-kraften. Coriolis-effekten den gør, at vinden bliver afbøjet, og det giver meget god mening, når jorden drejer rundt. Så vil vinden jo, når den drejer tilstrækkeligt hurtigt rundt, så vil vinden også blive påvirket af det. Det kan jeg forklare ved, at hvis vi forestiller os, at jeg står heroppe, nu ved jeg ikke, om man kan se det, jeg står heroppe ved Nordpolen, og så sparker jeg en bold ned mod Afrika her. Hvis vi forestiller os, at jeg kan sparke en bold helt ned til ekvator, så sparker jeg bolden, og hvis der ikke var nogen rotation på jorden, så ville den bare lande hernede omkring midten af Afrika. Men nu er der altså en rotation, så når jorden der er rundt, og jeg sparker, så vil bolden måske lande op omkring Mellemamerika. Og det kan man også godt sige, det er lidt det samme med vinden, med at den bliver afbøjet. Så den vil aldrig vinden vil aldrig kunne komme direkte over mod et lavtryk. Så selvom den prøver, så kan den altså ikke komme direkte hen mod. Og det er også det, som faktisk, når det er en storm, eller faktisk en orkan, så vil vinden dreje rundt om. Og det er simpelthen også Coriolis-effekten, der gør det. Ja, her har vi en model af jordkloden. Og her er ækvator. Og her har vi så solen, der skinner ind mod jorden. Og som I måske ved, så er der varmest ved ækvator og koldest ved polerne. Og det er fordi, der simpelthen er længere vej fra solen op til polen. Fordi der er varmt, så er der en stor fordampning af luft ved ækvator. Derfor stiger luftmolekylerne opad. Når det så rammer væggen, som er cirka ved 10 km højde, der er der simpelthen så koldt, så luften ryger ud til siderne. Og så fordamper det igen og flader ud til begge sider. Og sådan kører det bare hele vejen op faktisk. Det ryger ud til siderne, og så fordamper den, fordi at det bliver varmt. Og sådan bliver det simpelthen bare ved. Hele vejen op. Jeg kunne tegne det her hele vejen rundt om jorden, men jeg håber I forstår det. Bare sådan her. Og her har vi så den der væg, jeg talte om, i 10 km højde, hvor alt vejr foregår inden for den. Og der er et lavtryk, fordi at vinden
eller luften den stiger opad, der står der et højtryk oppe, fordi at der er der rigtig mange luftmolekyler. Og sådan er det også de andre steder. Så hver gang der er en fordampning, så er der et lavtryk ved jordoverfladen og et højtryk oppe ved muren, hvis man kan kalde det. Fordi at luften simpelthen bliver presset op mod muren. Og så selvfølgelig op ved Nordpolen. Der er der rigtig koldt, og derfor så falder luftmolekylerne ned mod jorden og bliver presset ned mod den. Og derfor er der et højtryk der. Ja, og nu tegner jeg simpelthen bare alle... Jeg tegner det hen over jordoverfladen. Det er sådan, det ligger ligesom. Det er bare for at I kan kunne se fordampningen. Jeg tegner det der ved siden af. Men sådan ser det simpelthen ud. Og højtryk, det søger mod lavtryk. Så derfor så kommer vinden så ned mod lavtrykket. Og igen heroppe. Og den bliver afbøjet på grund af Coriolis-effekten, som jeg også forklarede før. Og sådan er det også på den anden side. Så det er ligesom det er sådan det foregår. Og så lige om lidt her, så tegner jeg sådan, hvor at stort set alle orkaner de opstår. Det her, de er omkring ekvator. For det første er det fordi der er et lavtryk, og så vinden stormer hen imod det, og så er der rigtig varmt, og derfor er der en stor fordampning. Og det er nogle af de ting, som er rigtig vigtige for en orkan, den kan opstå. Der er 2 afgørende betingelser for, at en orkan den kan opstå. Den første betingelse er, at der skal være et lavtryk, hvor trykket er rigtig lavt. Hvis orkanen skal være rigtig kraftig, er det en fordel, at lavtrykket er blevet ændret hurtigt fra et højtryk til et lavtryk. Det gør, at naturen vil få rigtig travlt med at regulere trykket, så det er ens. Så et højtryk vil altså søge mod det nydannede lavtryk, og det vil skabe utrolig meget vind. Og det er en af de ting, der også er nødvendigt for, at orkanen ligesom kan holdes kørende. Den anden betingelse er, at der skal være meget vanddamp i atmosfæren. Grunden til, at der skal være meget vanddamp i atmosfæren, er, at det ligesom er orkanens energikilde. Ligesom en bil skal bruge benzin for at køre, så har orkanen altså brug for vanddamp for at holde sig i gang. Og derfor opstår orkaner oftest over store have, varme have, hvor fordampningen er stor. Men når så orkanen bevæger sig ind over land, så er der jo ikke lige så stor fordampning. Der er ikke ligesom, kommer ikke lige så meget vanddamp i atmosfæren, og derfor så stiller den her orkan lige så stille af. Som sagt tidligere begynder tropiske orkaner over varme have, da der skal være en stor fordampning. Fordi der opstår et lavtryk ved jordoverfladen, vil vinden strømme hen mod lavtrykket. Det gør den, som sagt, for at stabilisere trykket. Vinden kan ikke strømme direkte hen mod lavtrykket på grund af Coriolis-effekten eller Coriolis-kraften. Det gør, at vinden begynder at rotere rundt om lavtrykket. Vinden får mere og mere fart på under rotationen. En orkan får sin enorme energi fra vanddamp. Derfor er det rigtig vigtigt med en stor fordampning. Det er også grunden til, at orkaner oftest opstår over havet. Vandet skal være over 26-27 grader, for at vi kan kalde det en tropisk orkan. Med en stor fordampning, Coriolis-effekten og et lavtryk, hvor trykket er rigtig lavt, begynder orkanen at tage form. På grund af det store lavtryk, der opstår, bliver vandet også trukket ind mod lavtrykket. Det gør, at der kommer utrolig store bølger. På grund af den globale opvarmning vil vi i fremtiden kunne vente flere og større orkaner. Det vil vi kunne på grund af, at vejret vil blive varmere,
Og det vil gøre, at der vil komme en større fordampning. Orkaner kan altså opstå flere steder på jorden, end de kan i dag. For at det kan kaldes en tropisk orkan, skal der være ca. 26-27 grader varmt i havet. Grunden til, at vandet skal være så varmt, er fordi der skal være fordampning. De tropiske orkaner bliver dannet ca. 5 grader fra ækvator, da der er Corioliskraften. Altså, hvis orkanen bare stod stille, så havde den ingen skade ind over land. Som sagt, så skal der være varme og afbøjning til for at se de store orkaner, der har havde mange dele af landet, som f.eks. i Thailand, USA osv. Skalaen er lavet af Herbert Saffir og Bob Simpson i 1969. Skalaen er den nordamerikanske måde at måle vindhastighed på orkanerne. Denne skala bliver kun brugt på orkaner og ikke vindstød og små storme. Skalaen kommer fra Francis Beauforts fregat. De havde en regel på det skib, at hvis vindstyrken var på 12, så kunne der ikke sejles. Senere er skalaen så blevet gjort til en vindstyrkeskala. Denne skala bliver brugt i de største dele af verden. Beaufort-skalaen bliver målt i meter i sekundet, eller kilometer i timen. Beaufort-skalaen går fra 0 til 12, og det her er de forskellige vejrforhold. 0 til 3 er let vind, 4 til 5 er frisk vind, 6 til 9 er hård vind, 9 til 11 kraftig vind, og 12 er orkanstyrke. Der findes 2 slags cykloner, de tropiske og de ekstratropiske cykloner. De ekstratropiske, også kaldt et lavtryk, er et område, hvor der er lavere tryk end de andre omgivelser omkring. Cyklonen er formet som en cirkelform figur. På den nordlige halvkugle drejer luftmassen mod uret, og på den sydlige med uret, altså igen Corioliskraften. Der hvor cyklonen bliver dannet, kan der være meget variation på temperatur, luftmasse og vind. Det vil sige, at der er nogle kriterier for, hvor en cyklon kan blive lavet. Cykloner og tyfoner er nogle andre versioner af de rigtige orkaner. De danske orkaner har de seneste 50 år kostet Danmark 21,5 milliarder danske kroner. De ekstratropiske orkaner er mindre versioner af de tropiske orkaner. De ekstratropiske orkaner er kun nogle få tusinde kilometer lange og har en asymmetrisk form. Når en ekstratropiske orkan rammer, er den fugtig, hvilket også resulterer i, at der tit kommer nedbør i disse områder, hvor den rammer. Orkaner i Danmark og andre lande i Norden bliver kaldt for ekstratropiske orkaner. Når forskellen mellem varme i syd og kulde i nord i vinterhalvåret bliver større end den er i sommerhalvåret, øges chancen for de virkelig kraftige storme i Danmark. Danmark bliver gennemsnitligt ramt af 1 eller 2 storme om året, og en gang imellem kan vi også opleve storme med vindstød med orkanstyrke. I Danmark er den værste orkan nogensinde, decemberorkanen, der opstod ved et lille lavtryk over Atlanterhavet den 2. december 1999. Allerede den 3. december var lavtrykket helt oppe ved England og kom til Danmark hen ad eftermiddagen. Lavtrykket, som ellers så ud til bare at være en storm, udviklede sig til en voldsom orkan med et tryk på 951 pH. For at forklare nemmere, hvor voldsomt det var, så var der vindhastigheder helt op til 185 km i timen. Orkanen dræbte 7 mennesker og gjorde skade på 800 mennesker. Den kostede i alt Danmark 13 milliarder kroner. Der væltede også mange træer. Orkanen var nemlig skyld i et tab af 4 millioner kubikmeter træ. Orkanen var faktisk også så vild, at vandstanden i Ribe steg over 5 meter. Decemberorkanen i Danmark kan selvfølgelig ikke hamle op mod de største orkaner i f.eks. USA. Den 29. august 2005 blev New Orleans i USA ramt af den hidtil dyreste orkan nogensinde, nemlig Hurricane Katrina. Ødelæggelserne kom i alt til at koste 81,2 milliarder dollar, hvilket svarer til 534,9 milliarder danske kroner. Orkanen blev dannet nord for Cuba den 23. august 2005.
Orkanen bevægede sig op over Florida og ramte New Orleans den 29. august. Den 31. august døde orkanen ud. Katrina var også en af de mest dødelige amerikanske orkaner nogensinde. Den dræbte nemlig 1836 mennesker på de 2 dage den varede. Orkanens centrum havde faktisk en hastighed på lidt over 50 km i timen, hvilket var noget af det hurtigste nogensinde. Ved rotation på orkanen får den fart. Der bliver tilført energi ved at vandet den flyver ind over, fordamper og skaber fugtighed til orkanen. Denne effekt kan også ske andre steder end i orkaner. Når orkanen rammer land, vil den stille og roligt blive mindre og mindre og til sidst dø ud, da der ikke er mere energi i den. Det kan sammenlignes med en snebold, der ruller ned ad en bakke og gør større og hurtigere, jo mere sne den optager. Derfor kaldes det sneboldseffekten.